Ihr Füller mal prasse, das lange ein krasser Ting, ne, die war ich vor Ewi. Der fasste das Starladen, ziehste das nur auf der Zimmer, boah, klar wie ein Eli. Sir Caramel und der Flatter ist stets, men ved ikke om vi kan blive enige. Selvom kærligheden er kemi, så mange lejer man har ben i. Jeg vil ikke stække til Mercedes, hvad ved de om LW på en CD-ROM? Mennesker der skuffer at se det komme, stadig omkring på det sene hold. Det skal nok komme, vi skal nok komme, sten sikker ligesom Jon Dahl. Men hvad mener I med en god plan, hvis du ikke forlader sofaen? Kender rutin, hop ind i bilen, skal der så ski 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 ski. Netop blev sen, men vi kom ikke alene, minimum 10 10 10 10. Der er ikke nogen pause, lav mit dogs, telefon pipi.